Okay, what in the world? Hvordan beslutter man, hvem man styrer? Du kan ikke styre noget. Det gør jeg ikke. Jo, så måske ikke. Okay, hvordan gør man? De der flyver rundt op i luften. Se, det kommer ind på, hvor den er henne. Hvis den er på den her side, så styrer jeg dem herover. Og så når man har fat i bolden, så kan man ikke bevæge sig, så kan man kun kaste den. Og så skal man ellers prøve at time det med at se dem her nede, de render selv rundt og... Nu, hvem har bolden nu? Det var dig, Borg. Nej, det er dig. Det er en eller anden dernede i bunden i hvert fald. Det er dig. Det er dig. Så er det mig. Så låser du til. Yes. Og så skulle jeg selvmål. Eller hvad? der er ikke skudt endnu, kan jeg se. Hvad går spillet ud på? Det er, man skal ramme ind i den her. Nu har jeg bold. Nu slap jeg bold. Eller derovre. Ja, okay. Så jeg skal ramme ind i den der. Og så er det ellers det der, når man så griber bolden der, så skal det lige passe med, at den rammer ind i den. Og så skal man ellers prøve at fange bolden med den der flyver rundt. What? Det virker virkelig svært. Man spiller ikke mod hinanden. Det er på tur, eller hvad? Så det mener jeg jo ramt, for eksempel. Nej, det gjorde den ikke. Den var ikke helt på. Så får jeg den.